Ja, du kan godt afslutte testen nu. Hvordan det? Står der ikke afslutte testen i højre eller eller andet? Afslutter det? Ja. Nej, jeg havde to fejl ud af... Er det 7? Det var fandme tidligt. Men du slår ikke mig for sidst jeg var til teori. Der havde jeg 5 fejl på første linje, og så resten der var ikke nogen fejl. Ja, okay, fedt. Jeg ved ikke lige hvad der skete der. Det var også lidt useriøst. Det var den der med den klamme lastbil der. Men selvfølgelig skal du stoppe for helvede, så kører den derned. Lastbilen? Ja. Jeg kunne ikke se forskelligt. Jeg tror bare den skulle dreje. Jamen det skal den jo også. Den skal jo din vej, men den er jo meget stor. Ja. Så bliver du nødt til at holde tilbage jo. Fandme meget ligegyldig lyd du får på de videoer her. Jeg får ikke oplyst hvor stærkt jeg kører. Og hvad hedder det? Det er sgu da lige meget, du kan da se, du er nødt til at bremse. Jeg vurderede den til, at den kan sagtens noget at dreje, inden jeg kommer. Nej, men det kan den ikke. Den er meget lang til, om der er en lastbil skal alene. Den skal en stor omvej. Må jeg lige se den klamme der? Nej, jeg havde sgu en fejl mere, kunne jeg sige. Nå nej, det var så langt, var slet ikke noget. Det er så Kasper, der gerne vil have det. Nej, det er højt jo. Jeg har jo ikke hørt det for helvede. Så siger du bare, det er mig, du bestemmer her. Det er så du betalt for det her? Ja. Hvor meget har du? Jeg har guld, sølv eller bronze? Guld, tror jeg. Guld hvad? Der er ikke forskel der bare på hvor mange dage der. Ja. Det er bare teori, det der teorien, og så kalder de det guld, sølv og bronze. An på hvor mange dage man køber. Okay. Den var gratis på iPhone. Ja, men det var også verdens mest elendige prøve jo. Nej, det var sgu da lige så nemt som med det der. Kom nu for helvede. Det er skiskægt, det der. Jeg synes, der er varmt. Jeg åbner lige vinduet. Har jeg også fucking varmt hen. Ja, du skal jo ikke sætte den, så jeg ikke kan se pletten, din klovn. Sejt. Nu er jeg blevet sulten. Det gør jeg også. Ja, om 40 minutter. Det er nok Kasper, han tror. Det er noget, Kasper, han tror, det er. Nå, nu kan der ske noget. Vi holder frokostpause lige om lidt. Ja, lidt. Se, det skal han slet ikke bestemme. Helt enig. Seriøst, der er længere om det der. Seriøst, mand. Jamen, det går fucking langsomt, mand. Seriøst. Jeg kan stadig se pletten. Jeg går over simpelthen med Jensen. Are you ready? Ej, vi skulle putte mere vand i, Hans. Bliver det i dag, eller hvad? Vi har puttet 32,5 ml vand i. Det er det, jeg siger, vi har. Bare lige husk det næste gang, vi putter 34 i. Nå. Jeg vil snart ved at være der med stadig se den. We can still see the plate, hey. Så den der op. Bubber for helvede! Niels? Ja? Så skruer man op på det her. Og det er ret ved at tage den op hele tiden. Kontrol og så til højre, eller op. Jeg tror til højre. Jeg har fundet det. Vi skal finde ud af, hvad temperaturen er, når den er færdig. Ja. Vi kan stadig lige ane den. Ja. Fuck, det er første gang, jeg skal møde så sent. Det er fandme længere. Der forsøger nej. Det er der klokken 11. Det er fandme i orden. Er den ikke væk nu? Nej, ikke helt. Hvor forsvandt den sgu? Nej, jeg går lige ane den. Jeg kan stadig se den her. Ja, okay. Jeg tror altså, vi bliver ved med at kunne. Hvad laver du? Det irriterer mig. Jamen, vi skal jo måle temperaturen på.